det flag, der har vundet gadekortet på 10.000 kroner til Superbrusen. Det forholder sig sådan, at når flaget er taget, så vinder vi lidt bare for at holde spændingen i haven. Så kl. 13 vil der blive ringet til den person, der har vundet, og den person vil så komme ind på midten af banen i halvlejen og blive præsenteret og få sit gavekort på de 10.000 kroner. Der er en hel del trøstepræmier også, som også vil blive annonceret i løbet af første halvleg. Jeg opfordrer til, at man kigger ind på banen. Det vil sjældent, at man ser Ballerup og Vester nærmest en moonwalk hen over et græsplæne. Så er der valgt et flag. Og jeg skal... Super, tror du også. Hej Christian, tillykke. Hvor sidder du henne? Og hvorhen? Kan vi lige få et jubel et eller andet sted fra? En stor tillykke til Christian Rundgaard med den flotte gevinst. Og en stor tak til Superbrusen i Skåle for samarbejdet. Og tak til alle de frivillige og de forskellige spillere, der har været med til at stille bag. Lars, nu står vi her på stadion, og kampen mellem BSF og ASA er gået i gang, og vi har lige annonceret vinderen af BSF Flagdag. Hvad var egentlig det gik ud på? Jamen det gik ud på, det var egentlig, at 3F-liga-spilletruppen, de har været rundt og sælge flag ved de forskellige supermarkeder i byen og fået engageret de forskellige hold til at få solgt flag. Og det der egentlig var vigtigst, det var at skabe noget opmærksomhed omkring klubben med at lave en flagdag og få sat nogle flag på banen inden den her kamp i dag. Og så er det selvfølgelig også et økonomisk perspektiv. Det drejer sig om at få nogle penge i kassen, og hvordan kan vi være mest kreative i forhold til at få nogle penge i kassen. Jamen, det kan vi ved at gøre noget nyt, nogen i nærheden i hvert fald ikke har gjort. Så det drejer selvfølgelig om at få skabt noget økonomi, så vi kan blive endnu skarpere på vores 3F-liga-hold fremadrettet, så vi også kan hjælpe dem til, at det ikke bliver lige så dyrt for dem at spille fodbold, fordi det koster dem jo rent faktisk penge at spille, selvom de spiller i den bedste liga i landet.